Ja, værsgo. Godt, så... Yes. Det her, det bliver altså ikke lige så underholdende, som vi havde lavet, desværre. Vi skal snakke lidt om funktioner i dag, og meget af det, det bliver noget, vi egentlig repeterer, for det er noget, I godt ved i forvejen. Men der er helt sikkert også nogle nye ting, som vi kommer lidt ind på. Og så er der en lille smule opgaver til sidst, som I får lov at lave, og dem laver I bare i de grupper, som I allerede har været inddelt i præsentationen. Og så sidst på dagen, I skal ikke aflevere dem eller uploade dem eller noget, I skal bare komme over til os og vise, hvad I har lavet. Og det er ikke sådan, at I behøver at have styr på det hele, men I skal bare lave så meget som muligt. Vi skal snakke om funktioner, som sagt, og en funktion, hvad er det? Ja, det er en, man kan sige, det er en beholder eller en indkapsling af noget kode. Hvis I ser her, så hernede for eksempel, så er der en funktion, der hedder print my name. Ind i den, der er indkapslet noget kode. Fordelen ved funktioner, det er, eller før man havde funktioner i programmering, så kørte man en masse rutiner efter hinanden. Og hver gang man ville have det samme til at ske igen, så var man nødt til at køre alle de samme rutiner igen. Det vil sige, man var nødt til at skrive en masse kode, der var helt ens. Med funktioner, der kan vi, det kom ret hurtigt efter, man fandt ud af at programmere, at man havde behov for det, men så kan man afvikle blokke af kode lige så mange gange, man vil. Det, som vi, den blok af kode, som vi afvikler inde i funktionen, den kalder man function body. Så hvis I hører, at noget skal ind i function body eller et eller andet, så er det altså bare det, der står mellem de der curly braces. Så sådan er det. Normalt så deklarerer vi en funktion, før vi kalder den. I nogle programmeringssprog der er det faktisk ikke muligt at kalde en funktion, før den er deklareret. Det kommer lidt an på, hvordan programmet bliver læst. Men i JavaScript der kan vi faktisk godt kalde en funktion før, og så have den deklareret lidt længere nede i koden. Men det er god praksis, at man ligesom har deklareret sine funktioner i det øjeblik, den er kaldt. Så her er der et eksempel. Function print by name, og så bliver den kaldt dernede. Jeg prøver lige se, om den virker. Jeg åbner en konsol, og så... Ja, det nytter ikke, jeg bare kalder funktionen, så får jeg nok undefined. Ja. Den er ikke defineret, og det er fordi den er ikke, eller den bliver ikke print man ikke kører ikke, fordi den ikke er deklareret. Så nu tager jeg hele koden, copy, paste i konsollen. Nu er funktionen deklareret heroppe øverst. Det ved jeg ikke, om I kan se. Det er lidt småt her i konsollen, men det er det samme som der står herover. Så bliver den kaldt hernede, og så skulle den meget gerne printe noget til konsollen. Og det gør den også. Der står mit navn er Svend Åge. Det står der inde i funktionen. Det er sådan, at faktisk inde i den her funktion, der har vi en funktion i sig selv. Fordi de fleste programmeringssprog, de har indbygget funktioner. Det har JavaScript også. Når jeg skriver console log, så er log faktisk en funktion i et objekt, der hedder console. Det kaldes også tit metoder, når det ligger inde i objekter, men det er en helt anden sag. Men log her, det er faktisk en funktion, og I kan se, at den har også eller et funktionskald. Vi kalder en funktion, som ligger indbygget i JavaScript. Så den behøver man altså ikke at deklarere først. Det vil tage meget, meget lang tid at lave noget som helst, hvis man skulle ind og skrive alle
operationer fra grunden hver gang. Så JavaScript API'en, den har altså en funktion, der hedder log, og den ligger inde i console-modulet. Så det vi gør her, det er, at vi laver en funktion, og inde i den, der afvikler vi, laver vi et funktionskald. Udenfor, der kalder vi så på den funktion, som vi har lavet. Er der nogen spørgsmål til det? Nej, det er også det helt basale. Så går vi videre til det næste. For det rigtige svar ved funktioner, det er, at vi kan bruge parametre også. Her har vi igen en funktion, der hedder printMyName. Og den logger også, mit navn er. Men så står der bare plus name. Og det er jo sådan en variabel. Og den variabel gør vi plads til her. Nu har funktionen, afventer den, at når den bliver kaldt, så ved den, at sammen med funktionskaldet, så kommer der noget data, som det kan bruge, og det refereres til som name. Så hvis jeg skal kalde funktionen nu her, så kan jeg kalde printMyName nøjagtigt ligesom før, men den her gang sender jeg et parameter med, og I kan se det i quotes, så det er en tekststreng. Så det der sker, det er, når funktionen bliver kaldt, så siger den, okay, jeg kører den her kode, jeg har inde i min function body, men jeg husker lige på, hvad det er, der er blevet sendt med. Der er blevet sendt Sven Ove med, og så skulle gerne logge det, nøjagtigt det samme som før. Men den her funktion er så lidt mere fleksibel end før, fordi lige nu, nu kan vi uden for funktionen, kan vi ændre, hvad den skal skrive på skærmen. Det der op, det var fra før, vores gamle funktion. Den her laver nøjagtigt det samme. Mit navn er Sven Ove. Men hvis nu jeg ikke hedder Sven Ove, og det gør jeg heldigvis ikke. Nej, det er et meget pænt navn. Så kan jeg faktisk passe et andet argument eller parameter til funktionen. Så nu siger jeg, at jeg vil hellere hedde Niels. Og så kalder jeg funktionen. Så nu jeg er ikke inde i funktionen. Jeg er uden for funktionen. Og så siger den alligevel, mit navn er Niels. Og det er fordi, jeg kan passe et parameter til funktionen. Når I laver en document query selector, så laver I et objekt, som I parser til. Fordi query selector er heller ikke andet end en funktion. Men I lægger noget ind i parentesen, nemlig hvad det er for et element, som I vil query. Så det er, det vil være ret dumt, hvis I skulle kalde en ny funktion for hver eneste tænkelige element, der var. Derfor så passer man et parameter. Giver det mening? Ja. Går det for langsomt? Det gør det. Okay. Jeg speeder lidt op, og så må I stoppe mig, hvis det er. Jeg vil lige vise hernede, at en funktion selvfølgelig også kan tage flere parametre. Function printMyName har vi her igen. Nu har den to parametre. De er adskilt med komma. Det ved I godt. Og funktionen gør det samme, men nu er der så to variabler her. Så det behøver jeg ikke at printe ud. I kan godt regne ud, hvad der sker, hvis jeg sender Sven O som det første parameter, og Ulla Bente som det andet parameter. Er der nogen, der har en idé om, hvad den vil logge? Ja? Okay, fedt for dig. Det er rigtig godt. Selvfølgelig vil den det. Udover data kan vi også sende andre funktioner til funktionen som et parameter. Og der er det bliver lidt spændende, fordi at som jeg sagde, query selector all er faktisk bare en funktion. Add eventlister er egentlig også en funktion. Og til den der parser vi to parametre. Vi parser load, fordi jeg vil have den her eventlister til at lytte på load eventen. Jeg kan også lytte på en klik-event, eller på en unsubmit-event, eller et eller andet andet. Jeg vil altså, at når dokumentet loader, skal den her event-listen sætte i gang. Event-listener-funktionen, den tager to parametre, som sagt load. Den anden, den tager, det er en funktion. Det vil sige, nu passer vi ikke en eller anden variabel. Nu passer vi ikke Sven Ove eller Ulla Bente. Nu passer vi simpelthen en hel funktion ind i funktionen. Og når man gør det, så hedder det en callback-funktion. Hvis altså funktionen bliver afviklet af den første funktion, altså af eventlisteneren. Forstår I det? Ja. Det er godt. Det er ingen spørgsmål. Så går vi lidt videre. Hver gang vi har brugt, altså når vi bruger den her add eventlistener, og det er også det, der som er god praksis til små og korte kommandoer, og kode, der ikke skal genbruges, så kører vi den her callback-funktion, og den er anonym.
Er der nogen, der ved, hvad det vil sige, at den er anonym, den her funktion? Ja. Den har ikke noget navn, så vi kan ikke referere til den. Vi kan ikke, nu kan vi godt nok ikke uden for function scope, kan vi ikke gå ind i den her funktion og gøre noget, men hvis vi kunne, ville vi heller ikke kunne kalde funktionen. Det er kun den her event, der kan kalde funktionen, fordi den ligger inde i den. Og den har ikke nogen reference. Der er ikke noget, vi kan gøre. Vi kan ikke kalde den andre steder fra. Men vi kan selvfølgelig også have navngivende funktioner, og det var det, vi så i starten med print my name, eller hvad den hed. Og her er der, så vi kunne sagtens gøre det samme eksempel med eventlisteren, hvor vi kører en callback-funktion, som er ekstern. Den her callback-funktion, den gør nøjagtigt det samme som før, men fordelen ved den, det er, at den kan i forhold til den anonyme funktion, hvad kan den her funktion så bruges? Har den af fordele til? Ja? Lige præcis. Nu kan jeg lave en anden event. Nu kan jeg sige, jeg vil have min load event listener, der skal kalde den her funktion. Men jeg kan også kalde den fra en click event eller en anden event. Jeg kan også kalde den helt inde i en anden funktion eller et eller andet. Så hvis jeg har noget, der skal genbruges, så giver det rigtig god mening at kalde en navngivet funktion eller en funktion, der har en reference. I morgen kan vi snakke lidt om det, der hedder function expressions, hvor man faktisk godt kan give anonyme funktioner referencer også. Men det når vi ikke i dag. Så ved jeg ikke helt med det sidste. Det tager vi bare meget overfladisk. Men I har hørt om det, om function scope, ikke? Om scopes. Ja. Ja, er det nu, I skal se rigtigt? Ja, er det bare det? Ja. Hvad for en slags scopes findes der? Nogen, der ved det? Ja. Global. Ja, det er global scope. Hvor er det ligesom, kan man sige, i din gode? Global scope, er det ikke det, der kigger overalt? Ja, det gør det. Hvordan, hvad har, er der andre scopes? Nej. Hvis du nu laver en funktion inde i dit global scope, så har den funktion sit eget scope. Kan I huske, at jeg snakkede i starten om det, der jeg havde kaldt function body, altså det imellem de der curly braces. Alt det, der jeg refererer til derinde, eller alle de variabler, jeg deklarerer derinde, de er tilgængelige i funktionens lokale scope. Jeg kan lige give et eksempel hernede, det har jeg selvfølgelig lavet. Her har jeg et global scope, altså der er ikke noget, det er ikke indkapslet noget som helst. I en browser, der vil det her, det vil høre til window-objektet, det globale scope, vil jeg tro. Jeg er ikke helt sikker. Men det vigtige, det er, at alt hvad jeg skriver her er variabler, det kan tilgås hvor som helst fra i vores script. Så har jeg her en local function. Og den kan faktisk, nu har jeg skrevet lidt forkert der skulle stået y, det var, fordi jeg har glemt mine læsebriller i dag. Der har jeg en lokal variabel, den skal hedde y, det må jeg meget undskylde. Den er lige med 2. Det jeg gør her, det er faktisk ret interessant, hvis det kan I sidde og rode med, hvad der sker med, at jeg har en variabel i det global scope, som jeg har redeklareret i det lokale. Men det er fuldstændig lige meget. Der skulle have stået y, vi kører hurtigt videre. Og derfor så kan jeg inde i min funktion, der kan jeg godt lave en, altså der kan jeg godt lægge x og y sammen. Jeg kan referere til både den variabel, der ligger her, og den variabel, der ligger her. Det kan jeg ikke gøre ude i det globale scope. For det globale scope har ikke adgang til funktionens scope. Men funktionen har altid adgang til det globale scope. Og hvis jeg laver en funktion inden i funktionen, så vil den have adgang til sin forældrefunktion og til det globale scope. Så man kan sige, hver funktion den arver faktisk et scope af sine forældre, kan man sige, sit forældrescope. Giver det mening? Nogle spørgsmål? I skal jo huske, I skal i gang med at løse nogle opgaver, hvor I skal bruge det her. Men I kan selvfølgelig også spørge der. Det sidste vi snakker om i dag, det er returværdier.
Indtil videre, der er alle de eksempler, jeg har lavet her, der har funktionerne, de har kørt noget kode, men som regel er det mere brugbart, at funktionerne gør det, man siger, at de returnerer en værdi. Altså indtil videre har vi kørt en console log inde i funktionen. Jeg kunne også, altså det vil sige, at funktionen faktisk gør noget, og så kan vi ikke rigtig bruge funktionen til så meget andet. Den spytter dataen ud i konsollen. Hvis vi nu vil have det data ud et andet sted, så kan vi ikke bruge den funktion længere, for den spytter det kun ud i konsollen. Derfor så kan man i stedet for gøre det, at man laver en funktion, der returnerer noget. Her har vi et eksempel på det første, en ikke særlig brugbar funktion. Den tager to argumenter, A og B, som er to numre, så lægger den så sammen og printer det ud i konsollen. Det er ikke særlig brugbart, fordi der er ikke ret mange internetbrugere, der åbner konsollen. Så i stedet for, så laver vi det ved, at vi tager funktionen igen med to parametre, men så siger vi return A plus B. Det vil sige, at den lægger stadig de to tal sammen. Men hvad tror I, der sker, hvis jeg kalder funktionen? Altså, hvad sker der sådan på view-delen af vores applikation? Hvad sker der i forbrugeren, hvis den her funktion kører, bliver kaldt? Ja, du er lige værd. Ja. Det viser, at resultatet er A plus B. Tror du, den viser det? Ja, altså det gør den faktisk ikke. Den returnerer bare noget data. Den returnerer resultatet af, hvad A plus B er. Vi er nødt til at... Eller man kan sige, det er faktisk godt, at den gør det. Fordi så kan vi bruge den til hvad som helst. Så kan I kan se hernede, nu kan vi vælge, hvad den skal bruges til. Vi kan console-logge 2 og 2, altså adder 2 og 2. Eller vi kan sige element inner HTML, som I vist ikke må bruge, adder 2 og 2. Vi kan sige alert adder 2 og 2. Vi kan gøre fuldstændig, hvad vi vil med det her. Forstår I, at der er en fordel ved at bruge return? At det i en funktion, hvis man for eksempel skal have en funktion, der regner et eller andet ud for en, og skal gøre det mange gange i løbet af sin applikation, den skal ind i som text note mange steder i ens dokument. Det vil ikke være så smart, at funktionen smider ud, hvor den skal printes ud henne. Det er meget smart, at vi bare kan referere til resultatet af funktionen. Vi kan bede om, at funktionen skal køre og give os resultatet. Og så kan vi, når vi kalder funktionen, beslutte, hvad vi vil gøre med den. Nogle spørgsmål til det? Nej. Men nu skal I også ned og rode med det selv. Og I fortsætter som sagt i de grupper, I er. Hvis der er nogen af jer, der arbejder bedst to og to, og er en stor gruppe, så må I godt dele jer op på den måde. Altså splitte jer op i mindre grupper. Der ligger op på Yammer, der ligger den her liste, der ligger hele præsentationen, og der ligger den her liste af opgaver. Vi laver lige den første opgave, den laver jeg sammen med jer. Og jeg har som sagt ikke haft mine briller med, men hvis jeg sad og lavede det her, så jeg har lavet lidt stavefejl, kan jeg se, eller lidt grammatiske fejl. Men det er heldigvis ikke dansk, vi har. Så den første opgave her prøver vi at lave sammen. Der står lav et HTML-dokument, skal der stå. De følgende funktioner skal indgå i dokumentets markup, og I kan selv. Og I kan bruge inner HTML og selv document write, men vi foretrækker at I genererer elementer og text note. Det er ikke så vigtigt det der med, hvordan I outputter dataene af jeres funktioner. Vi skal bare kunne se det i et HTML-dokument. Fordi det vi fokus på nu, det er selve funktionerne. HTML-dokumentet må I selv lave, men jeg hjælper jer med at løse den første opgave. Generer resultatet af en indbygget JavaScript-funktion i HTML-dokumentet. Så jeg har lige åbnet en fiddle her, hvor jeg har lavet et HTML-dokument, som har class message. Så vil jeg have en reference til det element. Hvordan gør jeg det? Jeg siger let eller var. Og så siger jeg et navn til den. Lad os kalde den message box. Hvad gør jeg så? Hvordan får jeg en reference til mit HTML-element her?
jeg vil gerne kunne skrive message box, og så ved den, det er det her element, den skal arbejde med. Ja. God idé. Ja, der står class. Så jeg prøver document query selector. Og hvad skal jeg så vælge, når jeg har skrevet class? Okay, nu har jeg en variabel, som indeholder med, objektet her, hvis jeg ikke har lavet nogen syntaksfejl. Og så skal vi lige se, hvad var det opgaven var. Generer resultatet af en indbygget JavaScript-funktion i HTML-dokument. Hvad kan vi tage? Der er en... jeg laver den hurtigt, hvor jeg siger... message box hed den, sorry. Det vil sige, at det jeg vil have her inden, jeg skal lige prøve at zoome lidt ind, sorry. Sådan der. Det jeg vil have herinde, det er et output fra en indbygget JavaScript-funktion. Er der nogen, der kan komme på en eller anden? Hvad hvis jeg nu vil have... Jeg vil have en eller anden indbygget JavaScript-funktion, der måske genererer et tal. Er der nogen bud på det? Det må også godt være noget andet, ved. Det kunne jeg godt, så skulle jeg putte noget data i. Jeg vil bare have en helt simpel ting, der måske genererer et tal eller en streng. Ja? Mat.random. Behøver den at tage et parameter? Det er noget med, at den kan tage en range og sådan noget. Behøver den, ved du, om den behøver at tage et parameter? Det vil sige, at når jeg kører det her kode, så burde der komme et tilfældigt tal herover i resultatet i vores message box. Prøver vi. Run. Der sker ikke rigtig noget. Se om jeg får nogle errors. Der står her document. Ja, det er fordi jeg ikke kan stave, ikke? Document query selector is not defined. Jeg har i hvert fald en syntaksfejl her. Skal det? Og der skal et dot sådan der. Det ser også mere rigtigt ud. Flottere farver nu. Så prøv at køre det igen. Det er lidt pinligt det her. Okay. Okay, lige rydde og køre igen. Sorry. Det er derfor, man altid skal forberede det i forvejen. Der står... L is not defined. Åh ja. Way! Vi får et random number. Så nu er det, sådan løser man den første opgave, eller det er faktisk opgave nummer to. Den første er at lave et HTML-dokument. Men sådan løser jeg opgave nummer to. Vi har nu brugt en indbygget JavaScript-funktion. Teknisk set en metode på math-objektet, men det er en funktion. Og den har vi brugt til at generere noget, som vi bruger i vores HTML. Så hvis I går ind på... Jammer, så er det her dokument, det er uploadet som PDF der, den her webside, og der står de andre opgaver. Mm. Og det er sådan set det, jeg tror, I skal arbejde med resten af dagen. Og ja, så... Og hvis man synes, at man er hurtigt færdig, og det bare spiller, så kan Nils og jeg godt grave lidt ekstra. Det finder vi nok ud af, ja. Og omvendt, hvis man ikke når det hele, så er det også i orden, bare man har virkelig gjort en indsats for at forstå hver enkelt spørgsmål, og kan vise det til os, før man går hjem. Super!